noget tid gået og købt lidt ind til at lave en pakkekalender til Christian. Og i dag der vil jeg pakke alle gaverne ind og overraske ham med det. Han har givet mig pakkekalender, som ligger under juletræet. Mega cute. Skal lige prøve at se her. Gaverne ligger der. Mega cute. Nu tænker jeg egentlig bare, at jeg vil begynde at pakke alle gaverne ind, og så vil jeg sætte det fint op og lige sådan gøre lidt ud af det. Og så når han kommer hjem fra skole, så vil jeg overraske ham med det. Så jeg håber, at han bliver meget overrasket. Det tror jeg. Jeg har samlet en hel pose her med lidt forskellige ting, og så står der også lidt herovre. Men jeg tænker egentlig bare, at jeg vil komme i gang. Jeg har købt noget gavepapir, og jeg har også noget bånd, og jeg har sat en julefilm på her på fjernsynet. Mega hyggeligt. Og så har jeg købt det her mørkegrønt papir og mørkegrønt bånd, fordi så tænker jeg, det vil blive sådan rigtig fint grønt på grønt. Jeg tager et kæmpe glas vand med, så jeg får drukket lidt. Nu skal jeg egentlig bare i gang. Jeg har lige fundet sådan lidt gaveæsker også, fordi der er nogle af tingene, der er ret små, så jeg tænker, det er nemmere at putte dem herinde i. Og så har jeg også nogle poser fra Søster Grene, hvis der er noget, der er lidt skrøbeligt. Det er der nogle af tingene, der er. Så har jeg købt dem her til at sætte på, sådan så man kan se, hvad for en dag man skal åbne. Jeg tænker nemlig, at der er nogle af tingene, der er sådan til nogle specielle dage. Andre ting, der sætter bare en eller anden tilfældig dato på. Nu er det godt nok december lige om lidt. Det er tirsdag i dag, og det er 1. december på søndag. Jeg tænker ikke at vise alle tingene, men der er for eksempel noget forskelligt slik, noget chokolade. Christian kan godt lide Monster energidrik også, for eksempel. Og hvad har jeg mere købt? Ja, noget chokolade, nogle nudler, nogle stærke nogle. Det ved jeg ikke, om han bliver så glad for. Men jeg føler godt, at han kan lide dem i hvert fald. Og så noget forskelligt, sådan lidt sjovt, juleagtigt. For eksempel nogle julestrømper. Og så noget lidt sjovt også, så har jeg købt sådan nogle juleskrabelodder. Fordi det tænkte jeg kunne være ret sjovt at overveje, hvis han vinder mega mange penge. Så har jeg bare givet ham det der i kalendergave. Men det kunne jo bare være meget. Den tænker jeg, at det er sådan en sjov en. Okay, jeg klipper lige lidt mere af, og så sætter jeg et stykke bånd rundt om. Det er meget fedt, så har jeg de her små stykker papir, så kan man pakke de små ting ind i. Nogle af mine yndlingsting, jeg har købt til den her kalender, det er dem her. Den her, sådan en julekugle, fordi vores juletræ, det er kun sådan nogle julekugler her. Sådan nogle skøre nogen, som jeg har samlet sådan lidt gennem årene. Og så tænkte jeg, at Christian han skulle have sin egen. Og der er sådan en sav, og så de der øl. Jeg tror faktisk, jeg mangler en gave eller to. Nu skal jeg lige tælle efter, når jeg er færdig med at pakke dem ind. Men de havde sådan en boremaskine også nemlig, så den overvejer jeg lidt at købe. Men dem skal jeg lige passe lidt ekstra på, så dem putter jeg ned i de her poser her, og så pakker dem lidt ind. Og der er pris på. De er så fine. Og de passer bare perfekt til vores juletræ. Så jeg kan heller ikke se, hvad det er overhovedet. Så der er ingen mistanke om noget. Nu har jeg lige sat klistermærker på nogle af tingene, som jeg ved. For eksempel en af de der julekugler, dem får han den første. Nogle andre ting, som jeg tænker er meget gode sådan at have i starten af december, fordi det er meget julet. Og det er ikke så sjovt at få det sådan den 24. for eksempel, hvor der er en dag til at bruge det. Så jeg tænker i hvert fald, de der julekugler, det er noget af det første, fordi så kan de hænge på juletræet i lang tid. Og ja, og de andre sådan juleting, dem tænker jeg også, at han sådan får til at starte med, fordi så kan jeg ligesom nyde det resten af december. Se dem her. Det er overhovedet ikke sådan noget, Christian han går med, men jeg synes bare, det var ret grineren. Nu har jeg fået pakket alt ind, som jeg havde. Lidt trælt, om jeg egentlig har nok. Okay, jeg har kun 23 gaver faktisk. Jeg skal lige have købt en mere. Men det er faktisk perfekt, fordi så kan jeg købe den der, jeg lige snakkede om til at starte med, julekuglen. Fordi jeg synes, den er genial. Men ellers så skal jeg bare have puttet klistermærker på. De falder godt nok en lille smule af, så de skal nok ligge ned sådan, så meget de kan. Jeg er bange for, at de falder af, de der mærker der, inden han når at åbne dem. Men ja, nu vil jeg lige putte bånd på, og så putte klistermærkerne på også. Så har jeg købt det her grønne silkebånd, fordi jeg tænkte, det ville være ret fint til, med grøn og grøn. Jeg håber, jeg har nok, men ellers så, det er også fra Føtex, så man kan købe noget mere, når jeg lige går dernede nu her. Og problemet er bare, at jeg kan allerede ikke huske, hvad jeg har puttet i. Men jeg føler, at dem, der sådan var vigtige, dem har jeg puttet det der mærke der på. Det gør ikke så meget.
børn, så nu er jeg kommet hjem. Og jeg skal faktisk skynde mig lidt nu, selvom at jeg har været oppe i god tid og alt muligt, så ja, kommer Christian hjem lidt. Så nu skal jeg lige skynde mig og få pakket de sidste ind. De mangler heldigvis kun båndet, men så skal jeg lige have sat dem op pænt og sådan noget, og han er bare fri hjem lidt. Jeg troede, han havde fri senere på dagen nemlig, så jeg har bare taget det helt stille og roligt, så heldigt, at han ikke er kommet hjem, imens at alle gaverne bare har ligget her på gulvet. Det havde været lidt ærgerligt. Putter lige bånd på de sidste her. Det er lidt svært at få til at sidde på de der klistermærker, også fordi båndet går henover og sådan noget, så det må lige være som det er. Af dem her, der tænker jeg, at jeg bare lige sætter det rundt om sådan her. Nu håber jeg, at jeg har bånd. Fordi ellers så er det der rimelig kritisk. Ej, det ved jeg ikke, om jeg har. Nå, så må der være nogen uden bånd, simpelthen. Den her for eksempel, den kan jeg altså ikke lige få noget bånd. Den er alligevel sådan så lille, så det er der ikke plads til. Jeg ryster lidt, fordi jeg skal skynde mig så meget. Jeg er bange for, at han lige pludselig kommer ind ad døren, og jeg skal nu have sat dem op her. Sidste. Jeg har seriøst været i gang med at købe de her ting her siden oktober eller sådan noget. Og nu kan jeg endelig give dem til ham. Det er så spændende. Nu sætter jeg dem lige op, og så viser jeg dem lige 10 minutter til, at Christian er hjemme. Så nu skal jeg lige skynde mig at sætte dem op her, fordi jeg vil sætte dem op i vinduet nemlig. Så det prøver jeg lige. Jeg har fået sat dem op her. Det ser virkelig fint ud. Men jeg tænker, at i aften kan jeg lige vise det lidt bedre måske. Men det blev virkelig fint, synes jeg, med guld og de grønne bånd der. Der er lidt drama ude på gaden. Det blev bare virkelig fint, synes jeg. Nu står de der sammen med lidt juletræer. Det kan være, at jeg flytter dem. Jeg ved ikke helt, om de skal være her hele tiden. Men jeg tænkte bare, at det var en sjov surprise. Og når han kommer ind ad døren her, så kan han se dem der. Christian, han har lige skrevet, at han kommer om 2 minutter. Så jeg tænker lige, at jeg vil filme hans reaktion, når han kommer ind. Det har jeg. Nå. Så du kan i hvert fald slet ikke, hvad det der er. Hvor er du sød. Jeg har faktisk købt ind siden oktober. Nå. Ja. Jeg vil lige vise, hvordan gaverne ser ud i mørke, eller når der er mørkt udenfor, fordi det er lidt nemmere at se her i vindueskampen. Og så glemte de her juletræer rigtigt. Guldnumre på. Nogle af dem er ved at falde af. For eksempel den her. Så må jeg lige sætte et stykke tape på, eller et eller andet. Sådan så det ikke falder helt af. Det er blevet meget senere nu, og vi har været ude og spise noget sushi. Det var mega lækkert. Og Christian blev mega glad for kalendergaven. Meget. Jeg har allerede åbnet frem til den 22. Han har åbnet dem alle sammen. Du har bare ikke lige set den. Det kunne du godt finde på. Ja, måske. Nej. Altså, jeg har også lyst til at give dig en allerede. Men... Jeg kunne måske godt finde på, hvis jeg vidste, vi ikke var hjemme den 5. Så ikke. Den på forhånd. Og så bare når dagen er der, så spørger jeg, blev du glad for den der? Ja. Hvad fik du? Playstation. Men jeg har allerede glemt størstedelen af tingene. Allerede da jeg pakkede ind, der havde jeg glemt halvdelen af det. Har du vist dig også en pakkekalender mere i huset? Jeg har nemlig vist, at du har givet mig pakkekalender, og jeg glæder mig så meget. Det er så spændende. Det er så hyggeligt. Det bliver mega godt. Det er tirsdag i dag, og det er på søndag, at det er 1. december. Så der er lige et par dage til. Jeg glæder mig. Det gør jeg også. Det skulle lige møde. Altid. Det er ikke en rigtig vlog, uden at der kommer luft ud af en af mine ender. Tak fordi, at I har set med, hvis I har set helt hertil. Så tak. Og ja, glædelig jul lige om lidt. Christmas. Vi ses.